Hej med dig. Hej med dig. Ja, hej med dig. Goddag. Hej med dig. Hej med dig. Hej med dig. Kan du sige hej med dig? Hvem er du? Goddag. Hvem er du? Hvad? Hvem er du? Goddag. Hej med dig. Ja, hej. Du taler godt. Hej med dig. Ja, det er fint. Jeg har hørt, du kan sige hej med dig. Kan du sige andet? Nej, det skal du. Ja, det kan du også sige. Kan du sige andet end at... Kan du sige rap? Jeg kan ikke rap. Jeg kan ikke rap, nej. Kan du? Wow. Wow. Det er ikke nogen fjer. Bliver du bange? Ja, nu tror jeg, vi slukker.